Så kører vi igen. Det er mandag den 4. januar. Og som I kan se, så er der godt sne på, og varmepumpen kører nu for fuld drøm. Heroppe foran må der på 60, selvfølgelig nede foran. Stiger på grund af vinden, men herude, hvor der ikke er noget vind. Ligger vind til 63-64. Og som forvandler om på den anden side, varmer den mere. Ja, det er 68, ikke? Nej, jeg snakker, går selvfølgelig op, og det er jo ikke det, vi vil have. Hvis vi går hen i skældet, så kan jeg se, at det er godt med sne på, og det er koldt i dag. Og vi den varmepumpe 52 decibel. Vi stiller os en meter frem. Ja.